Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det er blevet forår, og vi er kommet tilbage på skole igen, så der kommer lidt flere magnetfiskevideoer ud. Lige nu der er vi startet på en lokation ved Jernalderlandsbyen ude ved Tarup her på Fyn. Lad os se om der er noget. Der er jo ikke ret mange mennesker her, så det er ikke det store ølkapsler og skrald vi får fanget op her. Og jeg tænker sådan noget som jernaldergrej, det er der ikke noget af, når det har lagt i sådan noget her. Hvad tænker du vi fanger i dag, Mikkel? Ikke skid. Ikke her i hvert fald. Jeg tror ikke, der er noget her. Nej. Og det skal lige siges, hvis I har nogle gode steder, hvor I tænker, der er chance for, at folk har været under 2. verdenskrig, og der har været nogle modstandsfolk i nærheden, så må I endelig sige til og skrive det ned i kommentaren, så vi ved, hvor det kunne være spændende at undersøge. Det kan jo være, at I selv har undersøgt noget. Men det er altid de sjoveste ting er jo faktisk de ting, der har været smidt i for ikke ret lang tid siden, så man nemt kan identificere, hvad det er. Så noget herude, det kan være noget gammel grej for noget traktor eller et eller andet, som der er svært at se, hvad det er, lige snart det er lagt der og forgået ned i vandet. Ellers så er nødsituationen altid at gå ind og finde nogle cykler ind i Odense. Ja. Det er jo bare kedeligt efter. Ja, det bliver lidt kedeligt. Der kommer i hvert fald noget andet content her til sommeren, hvor jeg i hvert fald tager ud og lystfisker lidt mere. Så der kommer også en del fiskevideoer fra min side af i hvert fald. Men skriv hvad I gerne vil have, at tage ud og fanger af fisk, om I gerne vil have noget søfiskeri, hvor vi går efter noget geder, eller vi prøver noget karpefiskeri, eller om I gerne vil have noget ude i havet, ude ved kysten, når der bliver hornfiskesæson eller sådan noget. Det må I lige skrive, hvad I har lyst til at se. Altså, er der noget spændende? Nej. Jeg tror ikke, der er en skid her. Skal vi prøve den sted? Ja, det er fandme lige før det, for jeg tror satme ikke, der er noget her. Der har ikke været noget på overhovedet. Vi vender tilbage, når vi er kørt hen til... Hvor fanden var det, vi snakkede om, at skulle køre hen? Der under broen til den store vej der. Det prøver vi. Okay, så mig og Mikkel, vi blev lige lidt forskrækket, fordi at han fik en gammel trøje med op med noget kroge i. Og så lignede det her sådan en vægtklods, der var spændt fast på. Så det kunne godt være en eller anden død person, der var bare... Ja, man var bange for personen at flyde op, og så er man lige bundet sådan noget vægtklods fast på. Men jeg tror bare, det er noget hjul eller et eller andet. Klam er den i hvert fald, den trøje der. Nej, bare ind på vintel. Ja. Så hvad vil I give for den? A few moments later. Og hvad har vi fanget, Mikkel? En eller anden kasse, og så sådan en her til en bus. Det er de der, man smager vinduet med. Prøver vi fandme lige at åbne kassen her. Du sprøjter, Mikkel. Ja. Hvad fanden er det? Det ved jeg sgu ikke. Ej, fucking lort, mand. Nu er vi tilbage på hesten. Ligger en død råge, men flot vejr i dag, det er det da. Mere lort. Det var ikke ret langt. Går jo ikke det der for helvede. Lad mig fylde de vinkler der. Hvad så er det hårdt, Mikkel? Ja, du har det fornemt lige nu. Hej alle sammen. Ny lokation. Ny dag. Det bliver fedt. Vi er lige nu ved Stige Ø. Og til sæsonen er ude. Fandme pænt, hva'? Her skal vi lige se, om der er et eller andet. Trækker du noget?
Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er derhen af, vi skal prøve at kaste til Linhardt, der har været noget der. Det kan være, der er nogen, der har taget en iPhone på kanotur. Så er de ud over det der, så du ikke får magneten sovset til ind. Hvad? Jeg troede, det var en riffel, men det er bare en kæmpe metalpind. Det ligner fandme lige en riffel. Ja, men jeg har lige flækket min magnet på en sten, så ja, den virker stadig, men det kan godt være, der ikke går lang tid, før den ikke virker længere. Og hvad er du fanget, Mikkel? En kniv. En lille kniv? Ja, ikke den fedeste kniv, det er jo bare en brødkniv, men altså. Ja. Det er en kniv. Det er sgu da ikke en brødskniv. Det er da stikbestik. Stikbestik, ja, et eller andet. Nå, vi har fisket her i godt og vel en time eller sådan noget. Og nu viser jeg lige, hvad jeg har fanget. Et eller andet ligegyldigt rør. Ligegyldigt rør igen. Så hernede, der er vi rimelig sikre på... Eller vi kan i hvert fald se, at der er en kniv her. Ja, kommer lige fra her. En kniv. En steakkniv eller sådan noget. Og så er vi rimelig sikre på, at det her, det er 2 geværløb. Det ligner præcis hinanden i tykkelsen. Og de har også huller i enderne. Ja, så det er vi rimelig sikre på, at det er 2 gevær eller riffelløb. Nogle riffelløb af en eller anden art. Men der er nogle broer lidt længere nede her. Så der prøver vi lige at køre ned. Så det er status. Så er vi kommet videre til næste lokation lidt længere nedad. Vi har spottet sådan en bro her. Yes. Godt, så vi bliver nødt til lige at stoppe med at filme os. Vi har fundet et stel her. Jeg er rimelig sikker på, at det er et knallertstel. Så styret det går op der, og så hjulet der hernede. Det er jeg rimelig sikker på, at det er et gammelt knallertstel. Men hvilken knallert det er, det ved jeg fandme ikke, om det er en F-sætter, eller hvad fanden det er. Eller om det er en Vespa, eller ikke en Vespa, en Vespa Chow eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Og så fanger vi en anden magnet. Ja, tak. Så det har vi brugt de sidste 10 minutter på. Men det lykkes, så vi prøver lige at fiske lidt videre og se. 2 seconds later. Okay, vi prøver altså lige at rykke stillet, og vi har lige fundet, at der ligger en fisk. Det der, det er en fisk. Ja, den er nok død, skal nok se. Nej, den spræller lige. Spræller den? Ja. Ja. Det er... Nej, der ligger 2. Det er fandme 2, mand. Det er de der... Det ligner en fjæsing. Det er fjæsinger, tror jeg. Ja, det er fjæsinger. Oh, shit! Det er fjæsinger. Den er ikke død. Nej, de er fandme ikke døde. Ja. Jeg tror, der er godt fiskeri her. Hvis der er fjæsinger, så er der godt fiskeri. Jeg tror, det er fjæsinger. Ret mig, hvis jeg er forkert, men de er også lidt svære, fordi de er fyldt med rust. Men hvis det er fjæsinger, så skulle lige have en handsk på. Ja, for ellers stikker de. Ja, og de stikker med sådan noget, ja. Jeg skal gå af det lort der, så må du heller lige tage min handske til mig. Et chok jeg fik, da jeg prøvede rygten, mand. Sygt nok. Nå, vi gider sgu ikke med i dag. Nej, vi gider ikke med i dag nu. Det begynder at regne lidt, så vi pakker sgu sammen. Husk at skrive ned i kommentaren, hvor I synes, vi skal tage hen. Peace.